alle sammen, og velkommen på bloggen. I dag har vi rundet 42 abonnenter, og det er vi mega glade for. Ja, vi er super taknemmelige for, at vi er kommet så langt på så kort tid. Ja. Og vi har nemlig været i Tyskland, Ja, og der har vi købt noget slik med hjem. ja. Som vi vil lave en giveaway til jer ud af. Ja. Så lige nu der sidder vi inde på vores veninders værelse her på efterskolen, og så drikker vi noget chai latte og spiser nogle småkager og hygger os mega meget. Ja, som man altid gør, når man er på efterskole. Ja. Det er virkelig en once in a lifetime experience. Og det er det bare. Ja. Det er det virkelig. Så ja, jeg tror bare, vi vil starte med vores giveaway. Ja. Vi har 4 produkter. Ja. Jeg har noget her. Ja. Ja. Og den første ting, det er The Bon Bon Body Strawberry Marshmallow. Det er sådan noget snask her, og det er super lækkert. Det smager mega godt. Ja. Så har vi også noget Brain Blasters Candy Spray. Og det er med sådan noget jordbærsmag. Og det smager også mega godt, sådan noget, så sprøjter man sig i munden, så smager det rigtig godt. Og den her, den er nok den, jeg er mest excited over. Ja. Fordi det er sådan en emoji light pop. Og den kan lyse. Det synes jeg er ret godt. Og så er det sådan noget slikkepindsværk, der er inde i. Og sidst men ikke mindst, så har vi sådan en sutteflaske med sådan nogle kugler inde i. Og så kan man jo bruge den bagefter, når den er tømt. Yes. Så det er faktisk de her 4 ting, I kan vinde. Ja. Det I skal gøre for at vinde det og deltage i konkurrencen, det er, at I skal subscribe og skrive en kommentar om, at I deltager i vores video. Ja. Og så skal I huske at like videoen. Ja. Ja, det var faktisk det, vi havde. Ja. Og husk som altid at følge os på Instagram. Marie Tjellesen. Silje Jung Schmidt. Ja. Tak fordi I så med. Ja. Hej hej!